Jeg er nemlig på vej til Seoul, min første gang i Sydkorea. Men det her er en drømmerejse for mig. Det har været min drømmedestination i mange, mange år, og endelig er jeg på vej afsted. Jeg har haft booket den her tur det sidste halve år eller sådan noget, og nu er dagen her endelig. Jeg skal være afsted i 2 uger. Jeg rejser alene, og jeg har bare så meget, der skal opleves. Det bliver en drøm, og hvad der gør det endnu bedre er, at jeg rejser på business. 꿈의 여행지인 한국을 처음으로 방문한다고 하는 이 유튜버. 오늘 소개할 외국인은 덴마크 출신의 여성 여행 유튜버입니다. 평소 뷰티와 라이프스타일 콘텐츠를 만들어 온 그녀에게 서울은 오래전부터 마음속에 품어온 버킷리스트 1순위 여행지였다고 하는데요. 무려 반년 전부터 여행을 예약해놓고 드디어 그날이 왔다며 영상 시작부터 흥분을 감추지 못했습니다. 그런데 그녀가 서울로 향한 비행기도 보통 비행기가 아니었습니다. 마일리지 포인트를 모아 대한항공 비즈니스석을 탑승한 것인데요. 서울에 도착하기도 전부터 이미 한국에 대한 인상이 시작된 셈이었죠. 긴 비행 끝에 마침내 서울에 도착한 그녀. 숙소로 예약한 곳은 서울의 한 코리빙 스페이스였습니다. Jeg skal bo i den første uge, har jeg booket sådan et sted, der minder lidt om Stay Apartments, hvis I kender det i København, som er et co-living space, hvor man har sin egen lille lejlighed, og så findes der fællesarealer, og det er for folk, som enten er her på arbejde, sådan lidt short-term rentals, eller måske folk, der lige har flyttet hertil og bor her, inden de har fundet deres faste lejlighed. Men de lejer det altså også ud i kortere tid ad gangen, og det er sindssygt rimeligt i pris. 자신만의 작은 주방과 넓은 샤워 시설, 12층에서 내려다 보이는 도시 전경까지 이렇게 깔끔하고 합리적인 가격의 숙소가 가능한 것이냐며 아직 서울 첫날인데 벌써 한국이 마음에 든다는 말을 하는데요. 첫날 저녁은 편의점 저녁으로 마무리한 그녀. 이게 다가 아닙니다. 그녀가 고른 것은 다름 아닌 막걸리였는데요. Det blev lige sådan en convenience store middag. Jeg har købt mig en kimbap, så har jeg købt mig en makgeolli, som er en af mine yndlingsdrikkevarer ever. Det kan nok bedst kaldes en risøl, og de har jo alle mulige forskellige varianter her. Derhjemme har vi kun én variant, og den er svær at få fat i. 한국에서 가장 먹어보고 싶었던 음료로 막걸리를 꼽은 그녀는 덴마크에서는 단 한 종류밖에 구할 수가 없고 그마저도 구하기 어렵다며 한국 편의점에 가득한 막걸리 종류를 보고 입이 떡 벌어졌다고 합니다. 다음날 아침 시차 적응이 되지 않아 새벽 5시 반에 눈이 떠진 그녀는 숙소 내 피트니스 센터로 향합니다. 그런데 헬스장에 들어서자마자 연신 놀라는 모습을 보이는데요. Men nu tænkte jeg lige, at jeg skulle have lidt energi ud af kroppen, fordi jeg sad så længe i går, så jeg er nede i fitnesscenteret her, hvor jeg bor, og det er velekviperet, det er helt tomt, og det ser dejligt rent ud. Noget renere end det sats, jeg går i derhjemme, kan jeg i hvert fald fortælle jer. 텅 빈 새벽 헬스장이 어떠냐고요? 깔끔하게 관리된 헬스장 시설이 집에서 다니던 헬스장보다 훨씬 더 깨끗하다며 눈을 동그랗게 뜨는 그녀. 그런데 서울의 코리빙 숙소 한 곳에 이런 헬스장이 딸려 있다는 사실 자체가 그녀에게는 낯설면서도 인상적인 광경이었던 것이죠. 운동을 마친 뒤 단장을 하고 거리로 나선 그녀는 서울의 골목 곳곳을 걸어 다니기 시작합니다. 그런데 그녀가 처음으로 눈치챈 것은 화려한 관광 명소가 아니었습니다. 걸어 다니는 내내 자신 주변에 다른 외국인 관광객이 거의 보이지 않는다는 사실이었는데요. Det var en seriøst god frokost. Meget ydmygt. 60 kroner i alt. Første gang, jeg nogensinde har fået komave, så meget, meget interessant. Jeg føler mig virkelig, ikke sådan på udbanen, men jeg har den eneste anden hvide person, turist, jeg har set i dag, var lige omkring, hvor jeg bor. Så jeg føler, jeg bliver stirret lidt på. Jeg ved ikke, om det er det lyse, krøllede hår, eller hvad det er. Men forståeligt nok. Men nu er jeg på vej til et madmarked, som er noget af det, jeg er allermest spændt på. Og prøve, mens jeg er her, jeg har set. Fordi vi har ikke rigtig tradition for street food derhjemme. Men det har de her. 이 모습 자체가 최근 서울을 찾는 외국인 여행자들의 달라진 트렌드를 잘 보여줍니다. 명동이나 경복궁이 아니라 평범한 서울 사람들이 살아가는 동네에서 진짜 서울을 느끼고 싶다는 것이죠. 식사 이야기로 넘어가 볼까요? 그녀가 선택한 점심 한 끼의 가격이 공개되자 그녀 본인도 깜짝 놀라고 마는데요. 혼자서 먹은 든든한 한 끼가 단 60크로네. 한국 돈으로 12,000원이었습니다. 덴마크에서 커피 한 잔이 보통 5,000원을 훌쩍 넘는다는 걸 감안하면 사실상 너무나 싼 가격의 식사를 한 셈입니다. 덴마크 물가 기준으로 60크로네는 카페에서 아이스 아메리카노 한 잔을 사 먹기도 빠듯한 금액입니다. 그런데 그 돈으로 서울에서는 든든한 식사 한 끼를 통째로 해결할 수 있다는 사실. 이것이 서울이 전 세계 여행자들에게 가성비 여행의 성지로 불리는 이유이기도 한데요. 그녀는 이날 오후 공원 산책도 즐겼습니다. 서울 남서쪽 일대를 거닐며 발견한 것은 바로 도심 속 고요함이었는데요. 서울 인구가 무려 920만 명에 달한다고 언급하면서도 불과 옆에 고속도로가 있는데도 공원 안은 이상하리만큼 조용하다며 신기했습니다. Jeg nusser bare lidt rundt efter jeg har været på markedet. Nu er jeg gået over i en park, som ligger i den sydvestlige del af Seoul. Det er sådan den
del af byen, jeg er på opdagelse i dag, har jeg jo lidt bart, lidt nøgent. Det er sådan lige inden tingene er ved at springe ud. Men I kan høre fuglene synge. Det er dejligt varmt lige nu. Jeg har lyst til at sige, det er sådan 15 grader. Solen er ude og har virkelig fredeligt. Altså, det sjove er, at det er sådan en stor by. Så mange mennesker. 9,2 millioner, tror jeg. Og der er vitterligt en motorvej lige der. Og alligevel så er det forholdsvis stille her. Jeg kan ikke helt finde ud af, hvad det er, de gør for at dæmpe støjen, men det føles skønt. 도심 한가운데 이런 고요한 녹지 공간이 존재한다는 것. 유럽의 대도시에서도 공원은 있지만 900만이 넘는 인구를 가진 거대 도시가 이런 고요함을 유지할 수 있다는 사실이 그녀에게는 여전히 신기한 일이었던 것이죠. 그날 저녁 그녀는 혼자이지만 당당하게 양고기 바비큐 레스토랑에 들어갑니다. Satte mig ind på sådan en barbecue-restaurant, og jeg er rigtig glad for, at jeg fik lov at være her alene, fordi normalt så sådan noget barbecue, der skal man være flere om det. Men jeg har her specialiseret de sig i lam, som I kan høre, der er ret god stemning herinde. Folk er ude at drikke, og jeg tror, de er klar på weekend i morgen. Men de er ved at grille noget lam for mig. Før griller man selv spydene, I kunne se, hvordan den roterede. Så er der lidt forskellige at døbe i. Der er en sød soja med chili. Så er der en krydderiblanding med en masse spidskummen. Hvid kimchi, det er første gang, jeg prøver hvid kimchi. Så tror jeg, det her er kinaradisse kimchi. Og her on the side, det er peanuts. Og så får jeg mig en øl til. 보통 한국의 바비큐 식당은 혼자 가기 어렵다는 인식이 있는데 그녀가 방문한 곳은 어린 양 꼬치를 직접 구워주는 방식으로 혼자서도 부담 없이 즐길 수 있었다고 하는데요. 며칠이 지나도 서울의 매력은 식을 줄 몰랐습니다. 이번에는 그녀가 골목을 걷다 우연히 발견한 작은 하천을 소개하는데요. 점심시간이라 직장인들이 산책을 즐기며 활기가 넘치는 모습을 보며 자신은 살면서 이렇게 켜켜이 쌓인 매력을 가진 도시를 본 적이 없다는 말을 합니다. De er på vej ud og få noget mad. Har sådan en god stemning. Jeg har aldrig set til sammensat en by. Det er bare 1000 forskellige skilte. Der er ikke en æstetik, der lige passer sammen. Men det er ligesom det, der er byens charme. It's quite fun. 카페 문화 이야기도 빼놓을 수 없습니다. 그녀는 골목을 걷다 우연히 들어간 카페에서 공원이 내려다 보이는 자리에 앉아 아이스 말차를 마셨는데요. 어딜 가나 모퉁이마다 감각적인 카페가 즐비한 서울의 카페 밀도에 그야말로 감탄했습니다. 덴마크에도 카페 문화가 있긴 하지만 이렇게 모든 골목 어귀에 저마다 개성 있는 카페가 자리하고 있는 광경은 처음이라고 하는데요. 그리고 그녀는 하루를 마감하면서 이렇게 이야기합니다. Sikke en dag. Jeg synes godt nok, jeg har været meget rundt. Jeg har gået 18.000 skridt i dag. Jeg har virkelig gået byen tynd. Jeg har fået spist noget rigtig, rigtig god mad. Det har været en excellent maddag. Og nu er jeg træt. Jeg var lige nede på det der lamb skewer sted. Jeg var min første aften her, tror jeg. Første eller anden aften. Fordi det bare var så sindssygt godt, jeg blev nødt til at have det igen. Ejeren var sød, han kunne genkende mig, han grillede min mad for mig i aften, og så var meget, meget nuttet. 한국에서 일주일 가까이를 보낸 그녀는 일정을 마무리하며 오늘 총 18,000보를 걸었던 하루를 회고합니다. 서울 곳곳을 걸어다니며 먹고, 보고, 느끼고, 그리고 가게 주인이 며칠 전에도 왔던 자신을 알아보고 다시 직접 고기를 구워줬다며 그 따뜻한 순간을 수줍게 이야기하는 그녀. 처음 찾은 낯선 도시의 식당 사장님에게 단골 손님처럼 기억된다는 것. 이건 여행 책자에도 나오지 않는 서울만이 가진 온도입니다. 우리에게는 그냥 평범한 일상이 펼쳐지는 곳인데 그녀에게는 걸음마다 새로운 발견이 이어지는 서울. 가성비 좋은 한 끼 밥상도, 모퉁이 하나 돌면 나타나는 예쁜 카페도, 낯선 이방인을 기억해주는 식당 사장님의 눈빛도 그 모든 게 모여 이 덴마크 여성에게는 평생 잊지 못할 도시가 되어가고 있었습니다. 어쩌면 우리가 서울을 너무 당연하게 여기고 있는 건 아닐까요? 외국인의 눈을 빌려 바라볼 때마다 우리가 사는 이 도시가 조금 더 특별하게 보이는 것 같습니다.